Jeg ser mærkelige ting, er det paranoia? Jeg undervurderer den røg, jeg inhalerer hver gang. Jeg fangede løsen, jeg sidder i en opgang. Skal jeg ikke gøre det? Mit hjerte banker som en sort hængst i galop. Mine tanker flyver, jeg lyver, bedøver trippet ikke nok. Smagen minder om en sort røg, en venter min blok. Vælter mig selv, vælter mine tætte venner. Selv små børn har en klump mellem deres hænder. Kaos vender tilbage, for det her shit ender. Det hænder, derfor skal jeg holde på de gode minder. Kysser ind på begge kinder, før man forsvinder. Ubesvaret spørgsmål, ubesvaret vers. Hænger rundt i univers som en hjemløs. Jeg håber på et farligt kontakt vægtløs. Jeg skriver op. Mit navn er Edi Mashita Iveljankovic, og det er min historie. Kig på kameraet. Vend dit hoved til højre. Det starter en normal dag i skolen, i 9. klasse, hvor jeg er i gang med at læse en bog. Jeg var lidt træt. Så kom mine venner. Vi havde været sammen sidste weekend, og vi hyggede. Men nu skulle vi tale om, hvad vi gjorde næste weekend. De foreslog, at vi skulle i biografen, og jeg sagde ja. Vi til Så det var en aftale. Jeg kan godt huske det her. Det er ikke engang for lang tid siden. Ah, gode mænd. Typisk ham. Er du klar? Og det her, det vinder jeg altid i. Det jeg glemmer jeg. Fuck op med dig. Shit. Bare en fælles masse. Nej. Der. Han tog dig hårdt. Og selvfølgelig vinder jeg, som altid, en vinder. Jeg kalder mig selv Natural Born Winner. Ja, det var de gode minder. Glemmer den aldrig. De har støttet mig hele tiden. Her startede det. Jeg kan ikke huske hvad dag tog. Jeg kan faktisk ikke engang huske hvad dag. Det eneste jeg kan huske var, at jeg ikke havde penge den dag. For jeg glemte den i skrivebordet derhjemme. Jeg var rigtig sulten. Min ven havde penge. Og jeg havde ikke. Jeg har prøvet det før. Det er ikke min første gang. Jeg har stjålet. Men inden noget i mig sagde, jeg skulle ikke gøre det. Min instinkt sagde, lad være. Men jeg gjorde det alligevel.